Milo. Hvad er der galt? Hvad er der galt? Prøv at se. Til venstre for compound. Fem og 2 for skift. Vi har observeret mistænksom bevægelse på gruppestørrelse 400 meter nordøst fra vores position. Koordinat følger. Vent. 31 90 45 56 skift. Det er modtaget. Gør klar. Fortsæt observationen. Vi går i position umiddelbart til højre fra 50 meter. Det er fuldstændig urealistisk, det her et eller andet sted følelse. Rockergruppen Hells Angels og forskellige indvandrergrupperinger brød ud i 2007, og siden har der været 150 skudepisoder. Her er 82 blevet såret, og 9 er blevet dræbt. Kan man virkelig leve i en lille lukket verden, så er det der, du ser i TV-avisen hver dag med tusinder af mennesker, der dør hele tiden? Stange højre, kommer tilbage ind i hegnet. Daniel! Ja! Kan du tage med en håndgranat? Ja, jeg kan ikke lade. Bombe! Bombe! Så skal det renses! Herovre! Sekunder.